Hej så, mit navn det er Kasper Bæk. Jeg er selvstændig personlig træner med firmaet Executive Fitness. Jeg er kommet på appen Easy at Catch, som er en rigtig spændende app, hvor du som forbruger kan få rigtig mange gode rabatter. Det, der gør den her app rigtig unik, det er, at konceptet går simpelthen ud på, at når du køber noget, så ikke nok med, at du faktisk får gode rabatter, så går 5% af det, du køber for, faktisk til velgørende formål, og der får du lov at bestemme ud fra en lang liste af velgørenhedsting, hvad det er, du gerne vil støtte med dine penge. Så på den måde så er det en fantastisk cirkel, hvor du som forbruger får noget, der skaber værdi for dig. Du får den der til en god pris, og du hjælper faktisk nogen, der har brug for pengene. Så det støtter jeg naturligvis. Så I kan hoppe ind på appen, få et dejligt overblik over alle de ting, I kan købe, hvor der er gode tilbud på, inklusiv personlig træning og online forløb hos mig. Så kig på det. Det er virkelig en app, jeg vil anbefale varmt, og som har hjertet med sig. Så det var bare lidt det for nu. Hej.